Velkommen til denne her video, hvor vi skal se på måling, masse og mål, og at vi gerne skulle lære noget om at afmåle grundstoffernes molarmasse, udregne det for forbindelser af grundstoffer, og også udregne masser af stoffer ud fra molarmasse og stofmængde. Måling er en meget essentiel ting i kemi, og man kan sige, at kemi opstår først rigtigt som en videnskab, på det tidspunkt, hvor man begynder at kunne lave præcise målinger Øhm, når man arbejder med så små ting, som kemikere gør. Og øh, det er så noget, der sker omkring øh, 1789, da Antoine Lavoisier begynder at foretage øh, nogle meget præcise målinger af afbrændinger af stoffer, og begynder at definere det her som, at man kan ikke lave kemi uden at vide, hvor meget man har af stof. Ellers er det ikke en videnskab. Øh, en måde, han beviser det på, det er ved at brænde nogle ting af i nogle lukkede bokse, og veje de her bokse før og efter. Og det, han ser, det er, at øh, hvis boksen er helt lukket, når den her afbrænding sker, så vil boksen veje det samme øh, før afbrændingen som efter afbrændingen. Og det, er, man kan sige, det er jo ikke intuitivt i forhold til, hvad der normalt sker, når man brænder ting af. Hvis man brænder noget træ af, så bliver der mindre og mindre træ, og det vejer mindre, når man har brændt det af. Øh, men det er altså fordi, at han siger, at der bliver ikke dannet, og der bliver eller at der er ikke er nogen atomer, der forsvinder, når man laver af kemiske reaktioner. Så derfor er det bare et spørgsmål om, at alt den masse, som træet for eksempel skulle tabe, det er bare fordi, den bliver overført til nogle luftmolekyler, som så kan komme væk. Så hvis man lukker det hele, så kan man se, at massen af stoffer før en reaktion altid vil være det samme som massen af alle stoffer efter en reaktion. Godt. Vi skal definere nogle begreber, og det første, vi skal definere, det er masse som man normalt skriver med forkortelsen, et lille m. Og masse det er en måde at måle atomer og forskellige forbindelser på, ud fra hvor meget de vejer. Man kan sige, at det, det, minder nok om noget, man allerede kender, og man måler masse i gram. Og det kunne for eksempel være, at man målte massen af et stykke kul, et stykke jern eller et stykke træ. Og det vil man gøre ved at bruge en vægt. Men øh, det er ret væsentligt, når vi arbejder i kemi, at vi siger, at vi måler noget masse og ikke noget vægt, fordi vægt er en, en anden størrelse, som betyder noget andet i naturvidenskab. I fysik der er det, der angiver det noget, noget andet end det vi bruger det på til hverdag, og i virkeligheden så handler vægt om hvor meget kraft en ting en, påvirke, en ting bliver påvirket af. Øh, man kan sige at normalt betyder det ikke særlig meget, fordi at når vi bare vandrer rundt her på jorden, så er det kun tyngdekraften, der sådan trækker i os mest, i hvert fald når vi lægger ting på en vægt og vejer det. Så derfor der, kan, der er der sådan et, et, forhold en til en mellem, mellem masse og vægt. Men et, et, tidspunkt, hvor man kan se, at der er en forskel, det er, hvis man laver sådan et eksempel med at køre med 50 km i timen ind i et træ uden sikkerhedssel på, så vil man på det tidspunkt, hvor man rammer træet, der vil ens vægt, ja, den vil svare til at være 12 tons, og i øvrigt kun 2,4, hvis man husker at have på. men under hele det her forløb, der er ens masse stadig stadigvæk f.eks. kun 72 kilo, hvis det er det, man, man vejer på en, på en vægt normalt. så det er noget af forskellen, er, at ens vægt den varierer alt efter, hvilke kræfter man udsættes for, mens ens masse den er det samme hele tiden en anden ting vi skal lære om eller en anden måde man kan måle ting på det kunne være at man talte hvor mange der var af vores atomer eller af vores forbindelser og det kunne man kan sige tælle 1, 2, 3 og hvis man prøver at tælle hvor mange forbindelser af H2O der er i glas vand, så vil man komme frem til dette her vidunderlige tal så her er 24 Tal. Øhm, og det er vældig, vældig mange, vældig, vældig mange, øh, hvor mange forbindelser af H2, der er i et enkelt glas vand. Faktisk så ville det her svare til, at øh, man også kunne Man kunne sætte sig på en strand et eller andet sted og så tage alt vand, der var i verdenshavet med et glas, og man ville så kunne tælle, hvor mange gange man man tog et glas derfra. Og så vil det tal, det vil stadigvæk være lavere end det her tal. Så der er altså flere, man kan sige, der er flere atomer og forbindelser, altså der er flere atomer, eller der er flere forbindelser af H2O i et enkelt glas vand, end der er glas vand i hele verdenshavet. Så, sagt med andre ord, så er atomer og forbindelser, de er meget, meget, meget små. Og det betyder, at når vi arbejder i kemi, så arbejder vi med rigtig, rigtig, rigtig mange af dem. Og øh, da kemikere jo er dogne folk, øh, der kan man hurtigt se, at det tager uhyrligt lang tid at sige det her tal. Øh, så derfor så har kemikere selvfølgelig opfundet et andet ord, man kan bruge for det. Og det er den her enhed, der hedder mål. Øh, som altså bare svarer præcis til det her tal. Så et mål. Det er præcis det her tal, her skrevet på en lidt kortere form. 6,022 gange 10 i 23. Og det tal kaldes også avogadostal. Det er godt virkelig en lille smule forvirrende, at man, man kan sige, man tager et tal, og så opfinder man en eller anden enhed, som bare, hvor et eller andet arbitreret stort tal... Det passer til lige præcis en. Men et eller andet sted skal man tænke på det på den måde, det er jo ikke meget anderledes, end at der findes nogle folk, der kalder for 12 æg for et dusin æg. Det er heller ikke meget anderledes, end at man nogle gange kalder 1000 meter for en kilometer. Mm. Så jeg tror, at den måde at tænke på det på, det er, at man kan sige, at det her tal, et mål, det er bare sådan et et husketal, et tal, der er nemmere at sige, end at sige hele øh, det her lange, lange tal, store, store tal. Godt. Når vi så har masse og vi har molarmasse, øh, så har vi to forskellige måder at, at måle forbindelser på. Alt efter, øh, man kan sige, hvis det var masse, så var det ud fra, hvor meget de vejede, og hvis det var stofmængde, så var det ud fra, at man talte, hvor mange der var. Og når vi har det, så kan vi også godt finde et forhold mellem, for eksempel hvor meget et mål af et eller andet stof det vil veje. Og det er det man kalder molarmasse, som man afbilder med et stort M. Og øh, molarmassen er for alle øh, grundstoffer opskrevet i det periodiske system, og det står typisk under stoffets navn. Så her der står molarmassen for karbon. Det var også sige det, hvis nogen spørger øh, et mål karbon, hvor meget vejer det, så kan man se her og sige, jamen at mål, det vejer 12.00. 12.01 gram. Øh, og når man så har det, så kan man sådan set, så kan man gange op og dele alt efter, hvor meget man bliver spurgt om. Så hvis nogen spørger 12 mål, hvor meget vejer det, så er det bare at tage to gange øh, af hver et mål, det vejer så to gange. 12 ,001, det er 24,022. Og på samme måde der kan man altså finde ud af om øh, lige meget hvad det er, om man skal finde ud af hvad et halvmol, øh, det væger eller 10 mål. Øh, så længe man, man kan sige man ved hvad et mål er, så er det bare et spørgsmål, om hvor gange eller dele. Hvis man skal finde molarmassen af en forbindelse, som altså består af flere atomer, øh, så er det meget simpelt at man faktisk bare skal tage, man kan sige øh, for at finde molarmassen af en eller anden forbindelse her for eksempel CO2, så skal man bare tage molarmassen af alle de atomer, der er i den forbindelse. Så i CO2, der kan vi se, at der er et C, og der er to ord. Så det vil sige, at vi skal tage molarmassen en øh, gang af karbon, og molarmassen af oxygen to gange, og så lægger man dem sammen, og så får man, hvad CO2 er. Så det vil sige, for karbon, der er molarmassen 12,011 gram per mol, for oxygen er den 15,999, og den skulle vi så have 2 af, og 2 gange den. Så det vil sige, at molarmassen for CO2, den er i alt 44,009 gram per mol. Og sådan gør man sådan set med alle de forbindelser, man har, lige meget hvor store eller hvor små de er. Så er tricket altid bare at bryde det op i alle de atomer, der er i forbindelsen, og så tage, hvor mange af de atomer, der er, og lægge dem sammen, som ligesom vi gør her. Godt, Så lige for at få et overblik over hvad det er, vi har snakket om. Øhm, vi har snakket om nogle, øh, nogle nye øh, måleenheder. Og dem har vi givet et navn, vi har givet dem en forkortelse, og de har alle sammen haft en enhed, de bliver målt i. Og lige for at bare relatere det til noget, vi kender, eller som vi forhåbentlig kender, så kunne man snakke om, at en, en måleenhed for et eller andet, det kunne være højde, som vi kender fra hverdagen. Øh, og hvis man slår op i et pas, eller på en eller anden... Øh, Manual til at samle en kommode, så står der tit, i stedet for højde, så står der tit bare et lille h, som så bare indikerer det, at det er højden, det er for den her ting. Og uh, som vi også ved, der bliver højde angivet i meter, som også har en forkortelse, som bare er et lille m. Uh, det kunne også godt være, at den bliver angivet i centimeter, så vil det stå centimeter her, og så vil man kan sige, at forkortelsen for enheden, det vil være uh, cm med små bogstaver. Men man kan sige, at det er sådan de tre ting, der er at sige, at man har en definition, et navn på en eller anden enhed, man har, så har det en forkortelse, og så har det også en enhed. Så de tre vil lige har arbejdet med. Masse, stofmængde og molarmasse. De har altså forkortelsen øh, lille m, lille n og store m, og så har de enhederne gram, som normalt skrives bare med lille g, mål, øh, som ikke rigtig har nogen forkortelse, som bare skriver altid mål, og så gram per mål, lille g, delt med mål. Og de her tre måleenheder er også relateret til hinanden ved hjælp af den her formel, eller de her tre, om man vil. Så det betyder, at hvis man kender to af de her, det kunne være eksempel massen og molarmassen, m, af lille m og store m, så kan man finde ud af, hvad for en stofmængde det svarer til af det stof man ser på ved at bruge den her formel. Og lige så kan man med de andre to her, hvis man kender to, så kan man altid finde den tredje. Og det skal vi så se på et eksempel her. Så i det her eksempel der skal vi se på dioxygens reaktion med fast magnesium, som danner magnesiumoxid. Og først skal det her reaktionsskema lige afstemmes, ellers kan det ikke bruges til noget. Så en hurtig hjerne kan lige se, at der står to oxygenforbindelser her på venstre side, men kun en herover. Så hvis vi nu ganger med to her, så stemmer oxygen. Så har vi to magnesium på højre side, hvis vi gør det, men kun en på venstre, så vi skal nok også have et total foran her. Altså sådan her så stemmer det. Så har vi to oxygener på venstre side, to på højre, og magnesium har vi to af på venstre side, og to på højre side. Godt. Så skal vi i gang med at finde molarmassen af vores forbindelser her. Og vi så jo før, at molarmassen er en forbindelse, hvor bare at finde molarmassen af alle de atomer, der var i, og så lægge det sammen. Så i dioxygen, der har vi to oxygenatomer, og et oxygenatom, det vejede 15,99 gram per mol. Så to gange af det, det giver 32,000 gram per mol. For magnesium, øh, der kan vi se, at i en forbindelse af magnesium, som bruges her, der er der kun et magnesiummolekyl, eller der er kun et magnesiumatom. Øh, det er rigtigt nok, at man skal bruge to forbindelser, hver gang man man kan sige, skal lave en reaktion af det her, men når man slår molarmassen op, så er det altså, hvad en forbindelse vejer, ikke hvad, øh, man kan sige, øh, alle de forbindelser, der skal bruges til at lave en reaktion, de vejer. Så i og med, at øh, i magnesium skulle vi kun, der er der kun et magnesiumatom, så er molarmassen altså bare det samme som molarmassen her. Så 24,31 vejer, så altså forkortet til gram per mol. Og det samme herover, der har vi et magnesiumatom, og et oxygenatom, så det vil sige, at vi lægger de to sammen, og så får vi en molarmasse på magnesiumoxid på 40,30 gram per mol. Godt. Det er rimelig lige til. Øh, og det kan man sådan set altid gøre. Det er sådan set, at det, man kan sige, det smarte, det nemme ved molarmassen, det er, at vi kan altid slå op i et periodisk system og finde ud af, hvad molarmassen er af ting af alle mulige forbindelser. Ikke? Så øh, på den måde er det også ret nemt, at kunne finde nogle af de andre, for det betyder, at hvis bare vi har en af de andre ting, hvis vi har stofmængden af et eller andet, eller hvis vi har massen af et eller andet, så kan vi regne alt det andet ud. Man kan sige, at lige nu, der har vi så ikke mere, så der skal vi bruge et, der skal vi vide et eller andet. Så jeg giver en information, jeg siger, at vi har 0,4000 mål af vores dioxygen. Så det skriver vi ind sådan der. Og nu kan vi så ved at kigge på det afstemte reaktionsskema se, øh, hvor mange øh, mål skal vi bruge af de andre forbindelser, der er her. Øh, fordi de det var jo sådan set bare at tælle, hvor mange skal vi bruge. Og i og med, at vi i det afstemte reaktionsskema her har skrevet op, at hver gang vi har et dioxygen-molekyle, øh, skal bruge to magnesiumatomer øh, for at få dannet to magnesium forbindelser øh, så er det sådan set meget nemt at øh, hvis ikke vi har et mål, men kun 0,4, så skal vi stadigvæk bruge dobbelt så meget herover. Så det vil sige, at man tager 2 gange de 0,4, man havde her. Så det er 0,8 mål, man skal bruge af magnesium. Og her der er det det samme. Der får, man, der skal man, eller der får man dannet to gange så meget, som man havde herover. Så 2 gange 0,4 mål for at få dannet 0,8 mål magnesiumoxid. Og nu hvor vi så har stofmængden for det hele, og vi har molarmassen for det hele, så kan vi regne ud, hvad massen er af alle de her forbindelser ved at bruge den her formel. Så. Massen her kan vi se, det er molarmassen gange stofmængden. Så hvis vi tager molarmassen af oxygen, den var 32,00 gram per mol, og så ganger med øh, stofmængden 0,4, så får vi alt, at vi har 12,80 gram dioxygen. Her. På samme måde kan vi gøre herover. Der har vi 24,31 gram per mol i molarmasse, og så ganger vi med 0,8, som var stofmængden, og så får vi 19,45 gram, som altså så er vægten eller massen af magnesiumet. Og sidst, har vi 40,30 gram øh, per mol, som er molarmassen af magnesiumoxid, ganger med stofmængden, og får igen 32,24 gram. Godt. Det vil sige, at nu kan vi, øh, nu har vi regnet ud, man kan sige først, hvad molarmassen var af de her forbindelser. Det var bare, hvad vi havde brugt øh, vores periodiske system til. Og så fik vi oplyst én ting, nemlig den her stofmængde. Det kunne lige så godt have været den her stofmængde, det kunne også godt have været øh, massen af et af stofferne, øh, fordi ideen er jo hele tiden, at man kan, hvis man har to af de her tre, så kan man regne den sidste ud. Så hvis man fx havde fået massen, hvis jeg havde sagt, øh, I har 12,8 gram dioxygen. så ville I på den måde, ud fra det tal, kunne regne ud, jamen, vi kan se, hvis vi har molarmassen og massen her, så kan vi regne ud, hvad stofmængden er. Så det vil sige, at I kunne regne ud, at det ville svare til 0,4 mol, og så kunne I have opskrevet de to andre, og så regnet igen på, øh, ligesom vi gjorde her, øh, have regnet massen ud af dem. Så, så længe man bare får opgivet et tal, molarmassen eller stofmængden er en af de her, så kan man regne ud, hvad svarer det til. Øh, og man kan sige, at det er jo lidt... Det er jo lidt ligesom at se på sit reaktionsskema som en bageopskrift. Øh, hvor man kan se, hvad skal man Vi skal bruge et dioxygen Og vi skal bruge to magnesiumer Til at få lavet to magnesiumoxider øh, Og det er jo så ikke sikkert At man har lige præcis et mål øh, Men det ændrer ikke ved at man stadigvæk Kan bruge på så skal man bare skalere ned Eller skalere op Og det er jo sådan set det vi gør her Vi siger at jamen, vi har kun 0,4 mål Ikke et øh, Men fint nok Vi skal så bare, øh, ligesom heroppe Der skal man så bruge dobbelt så meget magnesium som man har af dioxygen, så det skal vi selvfølgelig også se her. Og vi får så dannet dobbelt så meget, så det gør vi også her. En anden ting, der er med at bemærke, som vi, var noget af det, vi startede med med Lavoisier og hvordan at kemi blev en rigtig videnskab, handler om det her med massen af stoffer. Øh, vi snakkede om, at øh, når man afstemmer et reaktionsskema, så skal antallet af atomer, det skal være det samme på venstre side som på højre side. Det har været sådan en regel. Det er sådan, at vi afstemmer reaktionsskemaet, fordi der ikke er noget, der kan forsvinde, og der er ikke noget, der kan blive dannet af, af, atomer. De kan kun sådan bytte plads i, hvorfor nogle forbindelser de er med i. Og det kan man faktisk også godt se på massen af de her stoffer. Så hvis man prøver at tage massen af alle de forbindelser, der er på venstre side og lægge sammen, og alle dem, der er på højre side og lægge sammen, så man se, så er det tal altid det samme. Og det kan vi gøre her, ikke? Der har vi og 19,45. Hvis man lægger de to tal sammen, så får man lige præcis 32,25. Så det er, man kan sige, endnu et, et sådan bevis, der understreger, at vi får altså ikke dannet atomer, vi får ikke ødelagt atomer, vi får kun atomerne til at bytte plads mellem nogle forbindelser.